Hej, velkommen til en pp-video med Jeppe, eller Mindsoap. Det er mig. Du skal lade være med at skyde mig. Jeg ligger altid. Nå. Så skulle du lige rykke dig der. Okay, nå, lad os gå ned i pp'en. Kan du godt tage Kid Special? Lux. Ja, selvfølgelig. Jeg vil jo have. Jeg er jo special, jo. Så, ja, sådan der. Også joke. Nej, så. Der er en, der er usynligt. Det kan jeg se. Der er nogen her. Kom. Hallo, har de ikke kopieret det map her? Jo. Okay, vi flækker. Oh my god, han er ultimate eller sådan noget. Han er lord. Han flygtede sgu da fra os. Han er lord. Skal han sgu ikke. Han er bent nu. Okay, du tager ham fra den ene side. Han kan nemlig ikke dræbe os begge. Jeg bliver flækket nu. Jeg fucking lort til PvP. Jeg tror, du skadede rigtig meget på ham. Jeg cutter ham. Jeg er teammate. Team. Okay, det gør jeg bare slet ikke. Okay, kan jeg få den der... Jeg tog slangballene. Fuck dig. Der var 39. Der er en til. Der bagved. Carl Emil eller sådan noget. Kasper flygt. Nå, han har ikke noget gear på eller hvad? Nej. Slangball. Kan jeg få lidt hjælp? Hvor er du henne? Kasper. Her, jeg er one shot. Han er hack. Han er sgu da hack, ham der. Det er ham der godt lige at styre sig. Eller sådan noget. Hans arm er broken. Kom nu, Kasper, han er død. Jeg fik ham. Hacker. Jeg tænker bare, han slår rigtig mange gange i sekunder. Døde du? Nej, jeg er bag her. Han kommer igen, Kasper. Nu dør jeg. Fuck. Nu lægger jeg. Det ikke Kid Starter, eller Kid PP. Jeg har 15 fucking slimeballs på mig. Wow, det er meget. Jeg er 39. Kom nu, spawn for helvede. Er du død, eller hvad? Nej. Okay, sådan der, jeg er i spawn. Nej, nu har jeg lige haft den. Jeg flækker lige ham der. Eller jeg flækker en her, der er Kid Special. Jeg flækker ham lige, da han kom ned. Altså, skal jeg måske lige... Oh my god, en hacker til dig, mand. Der er ikke noget på det. Hvor er du? Okay. Sådan der. Du dropper bare, eller hvad? Ja, fuck det, altså. Kid, det blev lige fjernet der. Kid PP. Jeg kunne lige så godt bare have noget ekstra armor med, jo. Nå, let's jump. Again. Han er hacker. Så i det der kill over. Så i det. Okay, ham der... Okay, hvad sker der for alt det der? Er du død? Sker der for alt det der? Er du død? Nej. Det går lige noget i min PV. Nej, der er ham der. Kom nu, vi flækker ham. Nej, jeg skulle da lige i gang med at lægge noget i min PV. Wow. Kan ikke engang nakke mig. What the fuck? Jonas, mate. Hallo, han der Jonas der ved teamet, det er min mate. Hallo, hjælp mig lige. What the fuck, that? Sorry. Jeg vidste ikke det der. Var det kill over eller sådan noget? Nej. That bow. Wow! Wow, kill over. Kom nu, Jonas, du er min homie. Jeg tager bare alle de der slimeballs. Okay, hvad skal der for ham der, William? Husk nu, vi er team med ham der, Jonas. William the Beast. Husk du det? Wow. Ja, jeg husker. Han døde sgu da lige. Nej, nu døde jeg. Så kommer jeg bare lige noget flækker til PvP-spil der. Ja, nice. Intet gear. Hey. Jeg har alt i min PV. Gear. Oh. Jeg har fucking meget i min PV. Nej, jeg blev alt lige fjernet. Nej, nu er jeg med at gå efter mig. Okay, nu tager jeg bare kæmpe. Carl Emil, du er Jesus. Bare meget grimmere. What? That killer over,
What? Eller mig og min homie her flækker ham. Han hedder Gab, det må betyde, at være død. Kom nu, homie. Oh my god, ham der, han er kraftig med ham. Fuck, der er en, der lægger. Kasper, pas på. Nå, armor, klik her. Okay. Ja, ham der Matrix modden. Ja, han hacker. Eller, nu nakker han. Eller nej. Dead bow. Det er kraftigt. Jonas, han... Prøv at se, hvor modig han er. Jonas, han er bare min homie. Nakker du om? Nej. Vi får ham kraftigt med. Han fik lige 3 træk. Okay, jeg har kun 6 kills. Det gør han ikke mere. Jonas. Let's go for this Tony Ronimo. Prøv at se, der er lidt gap. Er i bad. Fuck, hvor klamt. Hvis han bare sidder sådan og spiller, imens han er i bad. Fuck, jeg har kun et HP. Han er hacker. Han er seriøst hacker. Okay, Kasper. Ham der William, han er fucking klam. Kom, Kasper. Jeg kommer. Selvom jeg ikke har så meget liv. Han er hacker. Kan du ikke se det? Ja, han er. Kan, Jo. Kan, Hvad er det, han hedder? Hvad hedder han? Nå, det er han der. Jeg kan ikke stop. Lige. Guds. Vi alle sammen ved godt, det ikke stopper ham, jeg ikke, men... Okay, på det se det der. Han har auto-heal eller sådan noget. Nå, der er en lige, der gav mig boost. Ja, det var Jonas, der gav mig boost. Ja, og nu flere. Gæret. What? Har du styr dig? Du slår mig kraftigt. Jeg slår alle. Jo, nice shot med slår. Hey, nice nok, jeg lægger lige hurtigt de slime på, det er min PV. Jonas, nice. Vi skulle da angrebet for hele tiden. Nej, hvor er I dårlige. I skal være 3 for at nakke mig. Ja, for du hacker. Jo. Det er... Vi har dit hack på video, så... jeg bliver nakket af ham der. Men se, det er umuligt han vender sig fuldkommen om. Der døde jeg så dig. Sorry, men der var så også en anden. Fuck, jeg skal kræfte med at være lukket nu, hvis jeg fik kræfte med. Jo, hjælp! Nice, Kasper. Nu kommer jeg og hjælper dig. Ja, det er så for sent. Han har så giga-hex. Nej, jeg vil ikke sige det er giga. Men okay. Jo, jeg har sgu da 18 slime balls. Vil du have et enchanted svar? Der kommer. Okay. Jeg giver dig boost med fisk. Ja. Ja, det hjælper den. Wow. Læg. Vild. Nej, hvordan kan han dræbe mig? Okay, jeg læggede faktisk lidt der. Ja, det var ikke kun dig, Kasper. Okay, skal jeg lige nakke ham der? Okay. Jo, Jonas er her. Nakker Jonas ham. Skal jeg lige komme ind og hjælpe ham med den? Mate, I help you. Day only. Tak. Kun et day. Day only. Hvor fuck er du, Kasper? Nå, hvor... Der er en dør. Skal vi se der? Bowshot. Altså, han vil have, at jeg skal komme. Det er bowshot på Andre. Kasper. Han er nødt til... Hallo, kom nu, Kasper. Dreng, for helvede, han nakker mig sgu da. Jamen, vi sagde det lige, du skulle komme. Ja, men hallo, jeg bliver fandme... Jo, jeg tror, han går op. Ja, flot, dreng. Hjælp mig lige, ikke? Jeg finder bare efter. Jeg tror... Nice team. Jo, hallo, man kan hoppe ud på banen. Ja, nice team. Grættent. Man går ud på banen. Okay, skal jeg komme og hjælpe nu, Kasper? Ja, jeg er så død, ikke? Men...
bare herop. Prøv at gå derom. Eller er det lige meget? Nej. Okay, skal vi flække dem? Det var så ham, jeg døde af, ikke? Ham der? Ja, så dræber han mig kraftigt igen. Kom nu lige og hjælp mig. Jeg tror, det var ham her. Hjælp mig. Ja. Ja, nu nakker han mig kraftigt med bue. Nej, så prøv at undvige, for jeg kommer bagfra. Jeg kan ikke undvige. Nej, Kasper, han er efter mig nu. Nej, sgu da ikke. Jo. Ja. Det er ham der, du sagde, der hacker, ikke også? Mm. Ja, godt, Jonas. Nice, mate. Nej. Man kan komme ud på banen her. Ja, det var det, jeg prøvede at sige til dig. Kan man jo chat home. Nå, så har vi i hvert fald en fejl til ungeren. Ja, bare lad den blive der. Mm. Okay, nice nok. Jeg har en stacker. Lol, man kan ikke enter det her array. Nå. Nå, det kan Hvor jeg lang ikke tid vil jeg optage? Jeg vil ikke helt optage for lang tid. Jeg har optaget Har du, 15 minutter. har du slet ikke... Er det ikke nok, siger du? Jo, sidste kill. Sådan der. Slap af. Okay, Jonas, du dør ikke her. Lad mig nakke ham. Det føles godt. Skal vi gå spawn? Dræb mig for fanden. Dræb mig. Jo, nej, det skal du Nå, jeg går kraftigt med kun efter mig. Nå, men jeg tror, det var den her video. Lad os lige runde af op i spawn. Ja, hvis du lige kan dø. Nej, jeg lægger bare lige de bedste ting, jeg har i min AC. Vi kan lige slutte af med, at jeg lige sælger de her slimeballs. Jo, så vand på mig, for jeg har fucking meget. Giv mig alle dine slimeballs. Nej, Jeg har 51 kroner. har du det? Mm. Jeg har jo 1000. Som om. Det gør ikke noget, ikke 2 kroner. Okay, der var 18 slimeballs. Hvor mange er der med en PV? Nice, der var en. Jeg har en... Ja, jeg kan lige gøre sådan. Sådan der, jeg har lige fået 100 kroner der. Okay, men jeg tænker, at Kom, lad os runde af. med den Ikke her op- for... Lad os runde af her. Lige her. Nå, jeg tænker, det var for den her gang. Ja, flyt dig lige. Godt. For helvede. Nå, jamen, jeg har ikke lært højre og venstre endnu. Det ved min lærer heller ikke, hvad det er. Sådan. Nå. Okay, Men ja. tak Ses fordi i I så næste med i den her video. episode. Hej. Hej hej.